Velkommen til Storydays 2020. Et lyd- og billedunivers, skabt af Mofibo og People's Press. Ja, velkommen til første dag på Storydays, arrangeret af Mofibo og People's Press. Jeg er vært her de næste timer fra kl. 11 til kl. 18. Og det glæder jeg mig helt vildt meget til. Det her, det er jo en hyldest til bogen og til de mennesker, der skriver bøger, og til dem, der medvirker i dem. Og så er vi jo et sted, hvor vi har været før rigtig mange gange, Frederik og Rasmus. Det her er jo de gamle 24-7-studier, og derfor så får jeg lyst til at læse noget op for jer derude og for jer herinde, som lyder sådan her. Det store er ikke at være dette eller hint, men at være sig selv. Sådan skrev Søren Kierkegaard i Enten Eller, og jeg har opdaget noget skelsættende. Vores alles evne til at elske og forbinde os til andre mennesker er direkte forbundet med vores mod til at være sårbare, til at være små, til at ture være os selv. Det ene kan ikke eksistere uden det andet. Og det bringer mig jo så direkte hen til det, vi skal i dag. Mm-hmm. Fordi vi skal lave en parterapi, hvor I to er på divanen, og jeg leder slagets gang. Er du egentlig uddannet til det? Altså, hvad er dine kvalifikationer? Jamen, men har du læst den der bog der? Er der altså, ja. Jeres bog, den her bog? Du har læst, hvad det hedder, Enten Eller? Men det har jeg. Okay. Har I? Ja, jeg er gået i gang med den. Jeg nåede til, jeg kan godt huske, at det var Søren Kierkegaard, men jeg har ikke læst den færdig. Men nu er terapeut er jo ikke en beskyttet titel, ligesom komiker i øvrigt ikke er det. Nej, eller journalist. Og er I kvalificeret til at være komiker, hvis vi skal gå ned ad sådan en vej? Mm. Hvad fanden? Altså, ja, nej, rolig nu, Frederik. det må vel være op til andre at bedømme, tænker jeg. Stoppede du, Frederik, der? Kunne det have gået fuldstændig galt nu? Ja, det kunne det. Det kunne det. Men der går jeg lige ind, ja. Som kvinde i parforholdet her. Hvad kan du se i Frederik, lige inden du stopper ham? Hvad kan du så se, som gør, at du griber ind? Jamen, der er jo flere ting i det. Dels er vi kommet her for at komme i parterapi, og vi går med på den præmis, der er sat. Ja. Fordi hvis vi gør det, så bliver det et bedre program, ja. tror vi. Så der prøvede jeg at stoppe Frederik i at være useriøs og sjov. Så det var faktisk ikke fordi, at... Nej, der skete det. Det ville ikke ske noget. Det har du ret i. Mm. Godt set. Og hvad, hvis nu du ikke havde stoppet Frederik, hvad ville han så have gjort? Sagt noget, noget, der havde bragt os længere væk fra din præmis. Ja. Og jeg tror, det er en forsvarsmekanisme. Jeg kan lige så godt sige det med sammen, når vi er startet. Det tror jeg nemlig også, men tror du, han kunne finde på at blive ubehagelig? Det kunne han godt, ikke? Nej, det tror jeg ikke. Kunne han finde på at gå? Nej. Kunne du? Nej. Okay, så vi har en time sammen, os tre, hvor vi så har garanteret hinanden, at vi ikke går. Ja. At vi ikke forlader. Vi laver ingen Erling Jebsen på dig. Nej, og vi prøver virkelig at... Manu Sareen kunne man også kalde. Ja. Altså, det er jo, vi er jo... Eller en Søren Brostrøm, eller... Søren Brostrøm er også gået for. Ja. Nå. Ja. Ja, det er dog. Og Ture Lindhardt. Hæ? Ja. Nå, men... Nej, han ville bare ikke optage andet program. Det, ja, men er det ikke det samme? Det er jo en form for... Altså, man må gå med på den præmis, der er sat. Det er vi jo store tilhængere af, ikke? Godt. Jeg vil gerne lige starte med at spørge sådan, eller måske lige skildre, hvor I står nu, hver især. Rasmus, du har jo tre børn. Med Bodil, og dine børn er 2, 5 og 8 år gamle. Mm-hmm. Og så er du ved at købe et hus et sted i Nordsjælland, så du flytter fra byen. Ja. Ja. Og så er det sådan, at når jeg taler med dig, så beskriver du egentlig det sted, I er, du og Frederik, i jeres liv og karriere som en stor succes. Mm. Altså, du mener, at det går virkelig, virkelig godt. Altså, det er jo gået godt med den korte. Det er klart. Og du synes også, at det går mega godt med Fuld af Danmark, altså det her tv-program, der kører for tiden. Mm. Er det ikke rigtigt? Jo, altså jeg kan godt se, at det ikke går godt med anmelderne for eksempel. Ikke? Men vi er glade for
produktet. Ja. Og seerne? Det ved jeg ikke, fordi det har vi ikke fået noget videre om endnu. Men anmelderne er delte, ikke? Altså Henrik Palle synes ikke, det er et godt... Nej, de er ikke delte. Nej, de er kritiske. Ikke det. Ja. Det er jo ikke den korte radiovis. Nej. Ja, Henrik Palle synes ikke, det er godt, men han synes, at du faktisk spiller rigtig godt. Siger nej, det er Jacob Sten Olsen, tror jeg. Nej, det er Henrik Palle. Nej, er det ikke? Er det ikke? Jamen, jeg har ikke... Jo, nej, det er sgu rigtig nok. Det er, jeg tror, det er Jacob Sten. Ja, det er det. Ja. Som synes, at du spiller godt. Rammer en gang imellem, tror jeg. Og, ja, og det er du ikke helt vant til, fordi i de shows, I har lavet, som du også betegner som en stor succes, der har Frederik jo fået ros for at spille, mens du har fået at vide, at du var en dilettant. Yes, og når Rasmus Bruun går på scenen, så slukker lyset. Ja. Altså det åndelige, det kunstneriske lys. Ja, det tror jeg. Ja. Men jeres shows, I skal i gang med nu, hvor I spiller andre karakterer, og en ny tv-serie, hvor I også spiller andre karakterer end Rasmus Bruun og Christian Birk. Når jeg taler om en stor succes, så taler jeg om personlig succes. Ikke? Det er ikke sådan seer, lytter. Nej, men det er du, altså personlig succes, fordi... Det er fordi, det har været tilfredsstillende at lave, det er tilfredsstillende og med kommende projekter og sådan noget. Ja. Men jeg får også den tanke, fordi du har sagt til mig, at når telefonen ringer, når din mobil ringer, så tænker du umiddelbart, at det er noget godt, de vil, dem der ringer. Ja. Bodil har det helt omvendt. Ja, hun har det helt omvendt. Ja. Så man kunne måske også betegne dig som godtroende i bedste fald, og måske endda naiv i værste fald. Nej, det tror jeg ikke, fordi jeg er da samtidig lidt op på duberne med, hvad folk vil, når de så henvender sig. Ja. Og deres intentioner og sådan noget. Men jeg tænker altid, nå, det er nok et godt, spændende jobtilbud, det der. Ja. Den tager jeg lige. Fordi, så er det bare information, der ringer. Information, der ringer. Ja. Avisen. Som vil hvad? Sælge et abonnement, for eksempel. Okay, sådan. Ja. Frederik, fordi du har det jo helt anderledes. Du er mere ligesom Bodil, når telefonen ringer, så forventer du det værste? Jeg ved ikke, om jeg forventer det værste, men jeg forventer nok i højere grad det information, der ringer. Ja, med et dårligt, tilbud om et abonnement. Ja, om jeg har lyst til at læse 365 aviser om klimaet i de næste år. men du har jo Anne, din kone, og så har du to børn. Ja. Du har en dreng på fire. Og en dreng på fire måneder. Dreng på fire måneder. Tillykke med nummer to. Ja, tak, jeg tror ikke, jeg har set dig i det. Jo, måske kort, men jeg har ikke fået... Ikke siden jeg blev far igen, tror jeg. Nej, tak skal du have. Da jeg talte med dig, Frederik, så sagde du, folk hader fuld af Danmark. Alle er sure, fordi det ikke er den korte radioavis. Alle kritiserer. I går var jeg ked af det for første gang i mit voksenliv. Ja. Jeg er glad for at lave den karakter, men jeg er mega deprimeret over, at folk kun vil have det, de plejer at få. Vi har forudset alle anmeldelser, og vi er fanget i vores roller. Ja, det sagde jeg til dig, ja. Jeg har det bedre i dag. Men altså, nej, jeg var sgu deprimeret over det. Altså, det er jo også... Man skal passe meget på, at det ikke bliver noget klønk nu, ikke? Fordi nu har vi pisset andre mennesker ned i munden i fem år, så det er ikke fordi, at folk ikke må synes, at det er noget lort. Jeg har det på samme måde som Rasmus. Du siger ikke, at de ikke må synes, at det er noget lort. Nej. Du siger, at det er ulykkeligt at være fanget i en rolle. Det er i hvert fald en erkendelse, som jeg har opnået, synes jeg, for første gang med det her, hvor at forventningerne er at gå tilbage i tid og lave noget, som ikke er der mere. Og alt, hvad vi nogensinde kommer til at lave, gik op for mig her forleden dag, kommer til at blive sammenlignet med den korte radioavis på Radio 24/7. Også selvom vi så lavede den korte radioavis et andet sted. Men ikke intellektuelt sammenlignet med, følelsesmæssigt sammenlignet med. Altså folk sidder og hungrer efter den korte radioavis, ikke? Jo. Jo, og jeg kan det jo godt... så, kan man sige, bagsiden af medaljen af alt den succes, I fik med den korte radioavis. Helt klart. Og I står jo i begyndelsen af det fængsel, I er fanget i. I er jo lige trådt ind i det. Ja, man skal passe på med at kalde det for et fængsel. Altså, det er mine ord. Det er dine ord. Altså, jeg ved ikke, om jeg synes, at det er på den måde en fængsel, men det er i hvert fald en mekanisme, som jeg troede
var anderledes. Altså, og det har været, det har faktisk været naivt, hvis det er naivt, fordi jeg har jo godt kunne se det. Der er en grund til, at folk, det er grund til, at der bliver sprøjtet Avengers-film ud. Ja. Ikke? Det er jo den samme mekanisme, det er, fordi folk kender det, de vil gerne se det igen. Og det alt er franchise, alt er alt sådan noget. Ikke? Det sælger virkelig godt. South Park lavede helt sæson om med Member Berries, at det, ja. Member Chewbacca, Member, altså alt det Star Wars halløj. Ja. Men jeg havde bare håbet, at det var lidt anderledes. Og hvad tænkte du, da du mødte op her i dag og kiggede ind gennem lugen i døren derovre og så Kirsten Birgit i fuld figur? Men hende der har der ikke noget mod. Nej. Altså, jeg har det som jeg synes er ærgerligt, er at det er en hien hen imod noget, som er uopnåeligt. Og hvad er det? Ja, det er at vi skriver 2016, og at igen, og vi sidder her inde i det her studie. Altså, ja, lige præcis det I oplever er årsagen til, at jeg aldrig har fået skrevet en toer i forhold til den første bog, jeg skrev, Brun Mands Byrde, som er 7 år gammel, ja. Nu. Ikke? Det er jo, at jeg vidste, der var kun et sted at gå hen. Ikke? Alt andet ville være en skuffelse. Jeg skulle skrive en toer, det skulle være autofiktion, og det skulle handle om min hudfarve. Ja. Ja, men altså, det kan også, altså, der er jo også en risiko for, at årsagen til, at folk er så kritiske, er, fordi at de synes, det er noget, altså fordi det rent faktisk er noget lort, men jeg synes, det synes jeg bare ikke personligt er. Altså, vi har så siddet og grædt og grin i klipperummet til fuld af Danmark. Det er bare ikke politisk satire. Men Rasmus, når du hører mig læse det her op, som Frederik har fortalt mig over telefonen, hvad tænker du så? Overrasket under. Ja, lidt overrasket. Nu talte jeg med Frederik. Hvad betyder lidt overrasket? At det egentlig har været så hårdt et slag for Frederik. Ja. Fordi for mig betyder det ikke det helt store. Altså, jeg synes mere, at det er sådan lidt, nå, jamen, det er jo en del af den cyklus, vi er i lige nu, ikke? At nu skal vi ned med nakken. Og det skal vi nok ind til den dag, at vi laver det der show, hvor vi er blevet modne og voksne. Og så kan anmeldelserne hedde, nu er de tilbage, mere voksne end før, og nu har de forstået noget, ikke? Ja. Men så det er sådan en anmeldercyklus, vi er i. Som er det rollefordelingen mellem jer, at du er jubeloptimist, og du er... Nej, bestemt ikke. Det tror jeg er... Det er det faktisk omvendt, ikke? Jo, altså, det er hvem der lige er nede i den givne situation, så bliver den anden positiv. Ja, jamen fordi, og det, jeg har jo observeret jer gennem årene på Radio 24-7. Vi, dengang røg jeg, det gjorde du også. Jeg tror, er du også stoppet? Ja. Ja. Men vi var ofte nede og ryge og havde samtaler i går, og vi har talt sammen herude på repoen mellem de to studier, når en af os havde et angstanfald af en art, ikke? Så stod vi derude og gispede efter vejret. Og hvad hedder det? Jeg har jo altid været mega misundelig på det der fællesskab, I har. Altså det parforhold, altså kunstneriske og personlige parforhold, I har. Og derfor så kunne man jo godt tro, at jeg er interesseret i at ødelægge det, fordi sådan kan misundelsen jo godt komme til udtryk. Men det vil jeg ikke. Jeg vil redde det. Ja. Jamen, det er godt. Fordi det er truet, og I har nok ikke set det helt endnu, men det er det. Og det vil jeg gerne prøve at forklare for jer. Mm. Folk vil have det, de kender. Det har vi konkluderet nu, ikke? Og hvor længe kan I holde stand mod det? Hvis man kigger på historien, så kan man se, at det var meget, meget få, der havde kræfterne og modet til at fastholde fællesskabet og kæmpe imod den store ydre magt, som vil have noget bestemt, ikke? Altså Beatles, ABBA, Take That, hvad som helst er gået ned af præcis den her årsag, ikke? Uh-huh. For at vi kan fastholde det her lille kollektiv, I har, så er vi nødt til at satse alt. Vi er faktisk nødt til at ture risikere selve forholdet mellem jer, det hele, ved at undersøge den anden helt ned i bunden. Finde ud af, hvad i hver især indeholder af drømme og længsler. Og det er der jo en risiko i, fordi det kan være, at I opdager, at I vil noget fundamentalt forskelligt
efter den her time er gået. Det håber jeg ikke på. Nej, du har kun 45 minutter endnu. 45 minutter. Vi skal styrke jer over for den ydre fjende, og det kan vi kun, hvis I virkelig tager chancer. For så længe I bliver i sikkerhed over for hinanden i de roller, I kender, så kan I ikke i længden stå imod den ydre virkelighed, der ønsker at fastholde jer i nogle roller, som I i den grad trænger til at komme ud af. Rasmus, du sagde til mig som det sidste, da vi talte i telefonen sammen, vi vil gerne et nyt sted hen. Vi gider ikke sætte den samme plade på. Mm. Ja. Så I er jo sådan set fuldstændig enige. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo. Godt. Eller er vi? Eller er I? Lad os starte blidt. Rasmus. Mm. Hvilken hemmelighed om dig selv har du aldrig nogensinde fortalt, Frederik? Den skulle jeg lige være forberedt på, tror jeg. Så havde jeg muligvis kunne finde noget frem. Jeg kan ikke... Vi har god tid. Jeg synes, at jeg fortæller... Er der en følelse, du bliver ramt af ind imellem, som du ikke vedkender dig, og derfor ikke formidler videre til Frederik? Nej, altså, fordi det her, jeg har jo sagt ved flere lejligheder, at jeg er lidt misundelig, ikke? Misundelig? Altså på opmærksomheden, succesen. Men de lejligheder, har det ikke været lejligheder, hvor du har bedrevet komik omkring det? Altså, nej, fordi vi ville ikke kunne bedrive komik. Altså, vores første show handlede jo lidt om det forhold, men ja, det var vi jo nødt til at tale om, før vi kunne lave komik ud af det. Har du sagt til Frederik, at du er misundelig på ham? Ja, det skulle jeg mene. Det var sagt til ved fjerde lejlighed. Du havde ringet også til mig her forleden dag. med promoveringen af... Nå, ja, det er rigtigt. For eksempel, ja. Ikke? Jo, hvad var det? Jamen, det var fordi, vi skulle lave sådan en lancering af Fuld af Danmark. Og så havde TV2 lavet sådan et udkast til det, som handlede om, Kirsten Birgit bliver ny seniorkorrespondent på TV2. Ja. Og det havde vi jo så fået til godkendelse, begge to, og godkendt det synes jeg var en sjov vinkel, osv. Så det afsted kom med et par kommentarer, sluttede af med at skrive, udtaler Rasmus Bruun, der jo er fundet på det hele, eller et eller andet, ikke? Den stil. Det synes jeg var sjovt. Ja. Hvad hedder det? Men så lynhurtigt, så når folk læser den pressemeddelelse, så bliver opfattelsen, at det kun er Kirsten, der skal med på TV2. Kirsten Birgit Sjøtskreds Hørsholm bliver ny seniorkorrespondent, that's it, ikke? Ja. Og så oplevede jeg bare, at familiemedlemmer og nære venner og sådan noget spurgte sådan, jeg troede, du skulle være med til det der. Nå, ja. Hvad sker der der, ikke? Ja. Og Frederik skulle være med i nogle radioprogrammer som Kirsten Birgit. Og så klassisk Frederik, så tænker han jo ikke over lige at hive mig med der. Så medvirker han bare i det, fordi det er ham, de spørger, ikke? Ja. Og når du så siger klassisk Frederik, så kan man jo mærke, at der i det mindste er en irritation inde i det der. Er det rigtigt? Ja, men den irritation det er jo også behandlet, også i det show, vi lavede der. Så Frederik er jo, når jeg siger til Frederik, der var lige sådan en situation der, så er Frederik jo godt klar over det. Har du så selv behandlet det, inden du ringer til Frederik og siger det? Eller kunne du finde på at ringe og råbe af Frederik? Nej, jeg kan ikke finde på at råbe af ham. Så Frederik har aldrig set dig være vred på ham? Jo, det tror jeg. 2 gange måske. Og hvad var den seneste gang? Jeg kan kun lige huske den med Varni. Med Varni og stressen. Hvad var det? Hvad Frederik fortalte Varni Mandrup, som er tilrettelægger i tv-branchen her, at jeg havde fået stress på et tidspunkt. Det er mange år siden. Mange år siden, ja. Så konflikten er mange år siden? Eller hvad? Den er også lukket for mange år siden. Fordi på det tidspunkt blev jeg meget sur over det, at han skulle fortælle fremmede mennesker om mit stressforløb. At den, fordi du bliver jo stadig irriteret, det kan man jo høre, når du siger klassisk Frederik, ikke? Og
du bliver garanteret også vred, når du går og læser det der, dine familiemedlemmer ringer, og du så hører Frederik i en eller anden sammenhæng sige, at han skal... Bare negle den ind i pubet, ikke? Ja. Jo. Nå, men altså, hvad hedder det? Når vi taler sammen, sammen om det før og efter, ja. Og hvor jeg ikke tænker over, at det er noget problem. Det var virkelig sjovt, det der, ja. Du sagde der. Det var skide godt. Opstår det så? Så de opstår det, så kommer jeg til at tænke over, når folk siger sådan, er du egentlig med i det der program? Ja. Og sådan, ja, ja. Og så, altså, og så bliver du vred? Nej, jeg vred er, vil være forkert ord. Jamen, inden du når, Rasmus, ligesom at gøre det, du gør med vrede, altså læg låg på, hvad... Kan du mærke? Faktisk, at du, Rasmus, er den, altså, den sværeste kartoffel, der stikker i Hassan nogensinde har prøvet. Er der ikke... Det er afsluttet. Ja, eller for sig selv. Det er afsluttet. Er du ikke den sværeste kartoffel at stikke i for dig selv også? Vil det være farligt, hvis du råbte af Frederik? Rasmus råber aldrig. Nej. Har du aldrig råbt? Ja, nej, det ligger slet ikke til. Hvad med dine tre børn? Har nej, du, nej hva, altså jo. Altså, har du råbt af dem? Fandme ikke mange gange. Hvad hvis de er på vej ud på en motorvej? Hey, stop! Pas på! Okay. Men jeg råber jo ikke af dem. Prøv lige med den stemme nu at sige til Frederik, det er kraftedme for dårligt, og så fortæl ham, hvad det er, der er for dårligt. Okay. Det er kraftedme for dårligt, at du ikke lige tænker dig om, når du bliver inviteret ind i noget, og du lige så godt lige kunne sige, hey, Rasmus Bruun, han har også været med til at finde på det her program. Han skal da også være med. Jeg kunne slet ikke mærke ham. Kunne du ikke mærke ham? Nej, jeg kunne godt se, at du også... Ja. Der vil jeg altså sige til Jakob Finn Olsen, at det er det der ramte han. Altså. Er det så dårligt, at Frederik tager imod dine følelser, at han siger til dig, at jeg kan slet ikke mærke dig? Nej, fordi i den her situation her, som vi fortæller om her, hvor jeg siger, det er sgu lidt ærgerligt over, at vi får kommunikeret ud på den måde der. Og du medvirker de der programmer. Men det var en mega hård bemærkning. Nu sidder du jo her. Du er jo et menneske, der ikke bliver vred. Nu bad du mig om at sige det på en hård måde. Jo. Ja, men det, jeg synes, det var et stort, flot skridt. Og Frederik sagde... Hvad sagde han? Jeg kunne overhovedet ikke mærke det. Ja. Men det var ikke det, han sagde, da jeg ringede til ham. Der sagde du, nå ja, gud, det kan jeg sgu da godt se. Altså, Han sagde jo faktisk, at anmelderen har ret. Af hvad? Frederik. Anmelderen har ret. Kan du ikke lige gentage, hvad du sagde lige Jeg før? Sagde bare, at lige der, da du spillede det der, hvor du var sur, ja. Der havde Jakob Sten Olsen ikke sagt, at du havde ramt den. Nej, det er rigtigt. Ej, men da Rasmus ringede, må jeg lige have lov til at sige det. Der sagde jeg jo, det er jeg helt med på. Det skal ikke gentage sig. Gjorde du det? Men jeg vil faktisk sige, det der tit sker... Når Rasmus og jeg har en diskrepans i opfattelsen af, hvad der er, tit er vi også uenige om, hvad der er foregået egentlig faktisk. Men når de ringer fra P1 og spørger, om jeg har tid til lige at smutte over på DR i 20 minutter, så tænker jeg egentlig, det ville være lettest for Rasmus ikke at være der. Hvorfor tænker du det? Fordi han har tre børn og skal alt muligt. Jeg tænker faktisk ikke, at han gider at være med i 4. division. Hvad tænker du om det? Hvis han kan få lov til at slippe. Jeg kan bare godt lide at få tilbud. Ja, og det er det, jeg glemmer tit. Ja. Og det er jeg helt med på. Har du, har du sagt undskyld til Rasmus? Ja, det har jeg. Altså et dybt følt undskyld? Ja. Har Frederik sagt undskyld til dig for at være så dårlig til at inddrage dig i fortællingen om jer, som han er? Ja, altså det har jo været nødvendigt for at lave hele vores første show. Altså uden bortforklaringer, uden bortforklaringer. Ekstra sætninger efter... Undskyldet. Ja. Uforbeholden. Ja. Vil du prøve at give Rasmus en uforbeholden undskyldning? Jamen, det vil jeg gerne. Altså, vi har, du skal huske på, at den er begravet, den her. Ja. Undskyld. Den kunne jeg godt mærke. Kunne du det? Ja, det synes jeg. Ja. Og hvis du ikke kunne have mærket den, eller hvis du ikke havde mærket den, ja. Vil du så have formuleret det? Vil du have, fordi du sagde, den kunne jeg godt mærke, så, før han havde sagt ordet færdig. Nej. Altså, det passer simpelthen ikke. Men jeg tror, at hvis Frederik havde sagt undskyld, og jeg ikke havde mærket det, så havde jeg gjort noget i mit kropssprog og mine øjne, som Frederik havde registreret med det samme. Men det er jo en proces for os. Ja. Og det er også en proces for mig. Jeg er meget enrådig. På nogle områder. Jeg går tit ud fra, at folk har en bestemt holdning til noget.
og så handler jeg ud på den bestemte holdning. Og hvad? Det er for eksempel, at jeg tænker, Rasmus vil da helst være fri. Jeg tænker aldrig, nå, så kan jeg lige snuppe den. Mm. Jeg tænker faktisk, det gider jeg nok ikke. Fordi jeg tror, hvis jeg havde ringet til dig og sagt, men er det... P1 har spurgt, om vi vil komme ind til den, så tror jeg, din første reaktion havde været, men så glemmer jeg jo det, jeg så glemmer, det er, at Rasmus vil bare gerne lige høre os i sagen. Ja. Han vil bare gerne lige have lov til at sige, det gider jeg ikke. Men der tænker jeg, hvorfor ikke bare springe det skridt over? De der trin, dem kender du jo også fra parforholdet. Du ved, hvor vigtigt det er, det er ligesom at inddrage den anden, ikke? Også et kæmpe problem med mit eget parforhold, at jeg ikke inddrager folk. Er det det? Ja. Ja. Folk, som er... de folk, jeg er gift med. og det ved jeg da godt. Jeg antager en hel masse ting. Ja. Så prøv at høre, det ved jeg godt. Men det er jo, der er jo også noget i det der egenråd, i den antagelse, som kan fremstå meget hårdt, ikke? Jo. Rasmus siger om dig, Frederik, at jeg måler Frederiks kærlighed på, hvor grimt han taler til mig. Ja. Jeg kan godt forstå, hvor det kommer fra. Det er da ikke så rart at høre. Men jeg har en tendens til at tale grimmest til de mennesker, jeg elsker højst. Også til Anne, din kone, og til dine børn? Altså, jeg har råbt af mine børn. Ja, mange det er noget andet. Det har jeg også hørt mange gange. Hvor kommer det fra? Jamen, det kommer fra mit barndomshjem. Vi taler hårdt til hinanden i mit barndomshjem. Hvem taler hårdt til hvem? Mine forældre. Begge to? Ja. Også din mor? Altså, til hinanden, ikke? Taler hårdt til din far? Ja. Og til dig? Ja, altså der er altså sådan en hård tone, ikke? Vi kalder det ulvesprog. Til mit bryllup talte jeg om, at jeg kom fra en familie, som er til min hustru, ikke? Vi taler ulvesprog, de taler girafsprog. Hvad har den negative konsekvens været af at vokse op i et barndomshjem, hvor man taler ulvesprog til hinanden? Ja, det smitter. Og hvorfor er det en negativ konsekvens? Ja, fordi det er ikke en rar... Altså, i bund og grund er det jo ikke en rar atmosfære. Altså, det er ikke fordi, at... Altså, jeg har aldrig betvivlet min forældres kærlighed. Nu bliver det, hold kæft, der kommer vi hurtigt ud på dybt vand. Jeg har aldrig nogensinde betvivlet min forældres kærlighed. Altså, det er ikke fordi... Fordi det er det samme. Det er noget, man gør. Man er sarkastisk og hård i tonen over for de mennesker, man elsker allerhøjest. Og Men du siger også, det er utrygt, ikke? Nej, jeg siger ikke, det har været utrygt som barn, men det er jo problemet er, at når jeg så kommer med mit ulvesprog ind i mit forhold nu, så er det jo meget, meget, meget ubehageligt for min kone. Altså, fordi at det er... For jeg lægger ikke noget i det. Jeg lægger ikke et større problem i det. Men hun har dog lært at tale ulvesprog. Ja, det har jeg jo. Altså, nu kan hun mere end at spørge om, hvor banerunden ligger. Og hvad med Rasmus? Er det også meget, meget, meget ubehageligt for Rasmus, tror du? Ej, jeg tror, han er bedre til at distancere sig fra det. Jeg tror godt, at han ved, at det kommer et kærligt sted fra. Kan det svirpe hårdt ind i sjælen? Ja, det kan det. Taler? Ja, det kan det. Det kan det. Men jeg taler ikke ulvesprog. Jeg kan ikke... Altså, Anne vil råbe igen af Frederik. Og det kan jeg slet ikke. Altså, det kan jeg måske gøre i to sætninger. Hvorfor ikke? Det ligger slet ikke til mig. Altså, jamen, hvorfor ikke? Jamen, jeg kan ikke kommunikere på den måde. Jeg synes ikke, at det er en måde, man kan have en altså, Rasmus har aldrig gjort det. Det værste, du har sagt til mig, det var i Kina en gang, hvor vi diskuterede pebernødder, kan jeg huske. Kan du huske den samtale? Ja. Der stoppede du den med at sige, hold kæft, hvor er du en modbydelig svin. Ja. Det sagde han det? Ja. Altså, jeg, uden at smile? Ja. Der er det, at hvis man en sjældent gang vinder over Frederik i en form for diskussion, så bliver han personlig. Og det var muligvis det, der skete. Ja, selvom du til dato ikke vil sige, at jeg havde vundet det. Jeg vil faktisk sige, at jeg vandt den diskussion. Du griner, Frederik. Hvordan er det at høre det her, at du bliver noget modbydelig, når du taber en diskussion, eller når du skal vise kærlighed? Jeg tager det op fra ned, tror jeg. Altså, du kan leve fint med det? Ja, det kan jeg godt. Men når nu du ved, at det gør Anne og Rasmus ked af det, han siger, at det kan svirpe helt ind i sjælen. Ja. Men altså, jamen det forstår jeg godt, det kan. Men jeg tror også godt, du ved, at det ikke er, altså det ikke er en oprigtig antipati. Derfor så tror jeg ikke, at det bliver... Det har jeg jo virkelig lært med tiden, men da vi startede med at lave den korte, der troede jeg jo også, at nogle af de ting, som Kirsten sagde, var Frederik, der sagde til mig, til den her Rasmus Broen.
Så du kunne simpelthen blive ked af ja, det, Kirsten Birgit? Ja, der var nogle dage, hvor jeg virkelig gik rystet hjem derfra. Ikke? Ja. Og det talte vi også om. Frederik, hvilken fundamental hemmelighed har du i forhold til Rasmus? Hvad har du undladt at fortælle ham? Ja, men altså, det, jeg tænkte jo nok, det kom tilbage, og jeg har prøvet at sidde og tænke over det, hvad det er. Og det, jeg vil jo virkelig gerne gøre det til en interessant time, det her, ved at sige et eller andet. Men jeg har egentlig ikke rigtig nogen. Altså, jeg tror, at det ved jeg faktisk ikke, om jeg har fået kommunikeret sådan helt 100% ud. Men jeg tror, Rasmus har et større behov for at skrive fiktion, end jeg har. Mm. Mm. Hvorfor er det en hemmelighed? Jamen, det er fordi, at vi prøver jo at finde ud af projekter, vi skal arbejde sammen på. Ja. Og derfor så er det jo meget godt at vide, at man gerne vil det samme. Og hvis nu du skulle skærpe det udsagn. Hvis nu, at vi havde siddet her på en dårlig dag, og ikke en okay dag, ja, og du skulle skærpe udsagnet, altså fortæl ham, jeg gider ikke. Hvad vil det så være? Jeg gider ikke at skrive en tv-serie. Så er det sagt. Det tror jeg bare ikke på, Frederik. Men... Hvorfor tror du ikke på det? Nej, jeg tror, hvis den rigtige idé var der, og hvis det virkede... Men prøv her, at det er jo ret vildt, altså, hvor lidt nysgerrig du er på udsagnet. Altså, det er jo et ret alvorligt udsagn. Altså, prøv at der ligger jo noget begravet her. Nej, det kan vi godt tale om. Jeg er med på, at Frederik nok ville få det gjort, hvis I skulle gøre det. Ikke? Jamen, jeg vil gerne fortælle om en situation, hvor det her gjorde ondt på mig, da Frederik fortalte, løftede sløret for, at det var ikke den vej, han ønskede at gå. Fordi det var meningen, vi skulle skrive et stykke til Det Kongelige Teater, som vi skal optræde med her i det nye år. Ja. Vi skulle Det handler om det sataniske vers, ikke? Vi har sådan en forskning om det sataniske vers, som skal op på Det Kongelige Teater. Ja, endelig sker det. Ordentligt. og hvad hedder det? Og den skulle vi skrive sammen, og det havde vi egentlig glædet os til. Du havde, i hvert fald. Jeg havde i hvert fald måske. Nej, jeg havde faktisk også glædet mig til det. Ja, okay. Så kommer coronaen jo, og det gør så, at vi ikke er i stand til at sætte os ned og arbejde med noget som helst, fordi vi bliver hjemmegående fædre begge to. Men Frederik får lidt mere plads i hverdagen, end jeg gør, fordi jeg har tre børn, og han har på det tidspunkt kun ét barn. Så Frederik siger så, jamen, jeg kan godt skrive det her færdigt. Den kan jeg tage på mig og få gjort det. Og så kan vi lige tage nogle møder en gang imellem, hvor vi lige får det kørt afsted. Og det var jeg meget i tvivl om det var en god idé, fordi jeg ville sgu gerne være med til det og skrive det her. Men jeg synes også, at når man har engageret sig på Det Kongelige Teater, så skal det ikke være det står og falder på. Der er jo masser af skuespillere, der skal ind og spille, og det er deres arbejde osv. Så jeg synes, at den skulle skrives. Mm. Og det gik Frederik så i gang med. Og så efter noget tid, så fik jeg opkald fra Frederik, hvor han sagde... Det fungerer ikke det her. Jeg kan ikke få det til at flyde. Mm. Og der må jeg bare sige, at jeg tror ikke, vi har evnerne til at skrive det her. Vi. Lige præcis. Og det var også nøgleordet, fordi... Ja. Ved du, hvorfor han sagde det? Ved du, hvorfor han sagde vi i stedet for jeg? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Jeg fortæller bare lige forløbet færdigt. Ja. Det er et meget langt forløb, Rasmus. Ja, men undskyld, at tiden går og sådan noget. Men det gik jeg nemlig og havde det enormt dårligt med. Prøv at kigge på Frederik, mens du fortæller, hvad vi har haft den her snak. Kan du se, at han keder sig lidt? jeg hørte det fra anden af. men så gik jeg jo og grublede over, om du havde dømt os begge to ude. Og du simpelthen mener, det kan vi ikke skrive. Ja. Og jeg mente, at jo, det kan vi godt, hvis vi begge to sætter os ned og gør det. Og så ringede jeg til Frederik og sagde, er du sikker på, at du ikke fik forregnet, da du sagde, vi kan ikke skrive det her? Mener du ikke bare, at du kan ikke skrive det her uden mig? Og... der mener jeg, husker, at du nok sagde, jo, det kan godt være. Men Rasmus, det der er den fundamentale hemmelighed, ikke? Det som Frederik ikke fortæller dig, måske fordi han ikke kan se det, det er, at Frederik er mega pligtopfyldende. Altså som i en helt ekstrem grad. Mm.
Og det er jo også derfor, at lige præcis det dilemma, I står i lige nu, i forhold til at opfylde eller skuffe forventninger, betyder så meget mere for ham, end det gør for dig. Og det er også derfor, at når han ringer til dig, så siger han ikke, jeg kan ikke finde ud af det. Han siger, vi kan ikke finde ud af det. Mm. Fordi byrden i det jeg er for stor at bære. Ja. Mm-hmm. Ja. Ja, jeg hører det. Jeg hører. Jeg tager til mig. Hvordan opleves det at være så pligtopfyldende for dig? Jamen altså, det er da meget, altså det kan jeg godt nok genkende til det, du siger, Hassan. Men det er da rigtigt. Jeg kan godt huske den samtale, vi havde dengang. Og det, som jeg kan huske, vi talte om det i lang tid, det var, at jeg tænkte, må jeg gå lidt tilbage? Mm-hmm. Jeg er oprindelig uddannet musiker, ikke? Jeg brugte meget tid, meget, meget lang tid af mit liv på det. Og jeg savner det faktisk stadigvæk. Men jeg har altid vidst, da jeg var musiker, at der var noget andet, jeg var bedre til. Altså, jeg er ret sikker på... Du siger faktisk om dig selv som musiker, at du ikke var god nok. Ja, klart. Ikke? Altså, jeg havde en forventning om, at jeg nok ville have en større, et større talent for noget andet. Ikke? Og det synes jeg har fundet i satire, komik, skuespil, eller hvad man nu kalder det. Og jeg havde det på samme måde, den samme... Ja, det var mange ting. Jeg kunne høre det godt. Jeg havde det på samme måde med at skrive det der dramaturgi. At der var noget tid her, som blev brugt, som kunne måske være blevet brugt bedre. Og det var faktisk det, som jeg også prøvede at videreformidle dengang. Det var, at jeg synes, at vi skulle lægge vores æg i den kurv, som gav det bedste produkt. Fordi vi har haft en devise, Rasmus og jeg er om. Og det synes jeg sådan set stadigvæk er en god devise, at vi skal prøve så mange forskellige ting som muligt. Altså... Prøv noget nyt hele tiden. Mm. Men man skal også, altså, vi skal ikke prøve at blive professionelle paraglider, for eksempel. Altså, for der er nogle ting, som man skal sige. Når du skriver, så føler du det lidt som at være tilbage som musiker, eller at gå i gang med at blive professionel paraglider? Ja, altså, jeg er i yderste konsekvens, ikke? Altså, jeg kan mærke, at der er nogen, du ved, nogle gange, når man har en forbindelse ned til ens kreativitet, nogle siger det sådan, det flyder, ikke? Mm. Og noget, det skal vride vand af sten, ikke? Og nogle gange kan der komme noget rigtig godt ud af at vride vand ud af en sten, men tit er det formålsløst, ikke? Mm. Og der synes jeg, at man skal i stedet for hele tiden at have leve på en devise, måske også prøve at være realist en gang imellem. Mm. Og sige, er det vores tid godt brugt? Men det er jo din teori omkring det. Når du står midt i det, og ikke kan det sådan, som du gerne ville kunne det, ja. Hvordan føles det så? Jamen, det var til det. Rasmus, når du skal ringe til ham og fortælle ham... Nej, det var ikke... Nej, det brød mig da ikke om. Jeg synes, det var et kæmpe nederlag. Hvad betyder et kæmpe nederlag? Ja, ja, ja. Vidste du det? Nej, det vidste jeg ikke. Nej. Hvad tænker du? Jeg synes, det... Er du bekymret for fremtiden? Nej. Altså, jeg er ikke enig i den konklusion. Du må ikke engang have følelser for mig. Ja, jo, det må du gerne. Men jeg er ikke helt enig i den konklusion, fordi det er et utroligt... Siger du også sådan til Bodil, når hun siger, at jeg bliver ked af det, når du kommer sent hjem, så siger du, at jeg er ikke enig i, at du... Lige den situation, hvor jeg kommer sent, og siger, jeg kan godt bestå i overfald med det, du elsker mig. Mm. Og så tager jeg lidt over det næste par dage. Men bliver du bekymret, når Frederik siger det? Nej, det gør jeg ikke. Nej, fordi, oprigtigt talt? Ja, oprigtigt talt, for jeg er ikke enig, og jeg tror, at vi kunne sætte os ned og have en god snak om det her. Fordi det her, det er det er et langt arbejdsliv, det her. Vi går på pension, når vi bliver 76. Jeg tror nok, vi kan lære at mestre dramaturgiens kunst. Men lysten skal være der til at gøre det, selvfølgelig. Det er klart. Ja, men når du siger, lysten skal være der... Lysten til hvad? Ja, lysten til at skrive. Nå, men hvis I skal sætte jer ned og få en god snak om det her, så er du nødt til at have lysten til at stille nogle gode spørgsmål til Frederik omkring det her, hvis I skal nå et sted hen, ikke? Jo. Og det er jo, når de her, som jeg vil kalde meget mere indikationer, kommer på bordet, så er du nødt til at være lydhør. Hvis du trumler hen over dem, så ender I jo et sted, hvor den ene af jer...
sidder i en relation, ja. Og føler det umuligt at fortælle, hvordan han i virkeligheden har det? Jamen, nej, det vil jeg overhovedet ikke. Det vil jeg, jeg vil overhovedet ikke sætte mig på tværs af at lytte til hvordan Frederik har det. Men jeg synes også, jeg er ret sikker på, at Frederik er jo også så rationelt anlagt, at, at hvis man sidder og kigger på det store billede og siger, jamen altså, har vi et ønske om på et tidspunkt at nå derhen og skrive, lad os sige, en tv-serie? Eller, men hvis nu vi skulle prøve det her af, ikke, som kan sikre jeres forhold mod fremtiden, så bliver du nødt til at stille Frederik nogle af de spørgsmål, som jeg efterlyser nu her. Altså spørg ind til, hvad det drejer sig om, det her. Ja. Kunne du prøve det? Ja, selvfølgelig. Fordi du indtil nu har du fortalt ham, at han ikke bør føle sådan, at det er noget pjat, fordi at du ved i virkeligheden bedre, at det kunne I sagtens gøre, det der. Ja, jamen, ja. Hvorfor tvivler du på vores evner i forhold til at kunne komme hen til det mål? På... Jamen, det er jo ikke det, han siger. Frederik siger, at han har ekstremt stor ulyst. Altså, han sammenligner det med at gå i gang med at uddanne sig til at blive professionel paraglider, eller endnu værre, at gå tilbage til at være musiker, og gå fra morgen til aften og føle, at han er utilstrækkelig. Ja. Men er det ikke, fordi du sammenligner med at skulle lære at spille... Det skal jeg skal jeg stille et andet type spørgsmål? Hvad vil du have her sådan? Jamen, hvad har du spørgt til? Du, det er et lukket spørgsmål. Du siger, er det ikke fordi, du gør sådan, så skal jeg svare ja eller nej. Hvorfor føler du... Stil et spørgsmål. Ja, nemlig. Ja. Mm. Ja. Prøv igen. Tak. Undskyld, jeg afbryder. Hvorfor føler du dig utilstrækkelig her? Hvorfor føler du, at vi er utilstrækkelige? Jamen... Der er en meget stor mulighed for, at jeg ikke havde følt det, hvis vi havde siddet sammen. Nu var situationen en anden under Rona. Men jeg føler, det er jo utilstrækkeligt, fordi jeg ikke synes, det er godt, det der kommer ned på papiret. Mm. Altså, det er jo helt håndgribeligt, det, ikke? Og så synes jeg heller ikke, at der er noget forgjort i at være god til noget specifikt. Mm. Altså, det er jo nogle gange sådan, at vi tænker meget i lyd, ikke? Altså, når vi får idéer, så er det tit en lydidé, ikke? Det er ikke så tit visuelt. Det kunne det ikke se sjovt ud, hvis der var sådan. Altså, en gang imellem sker det. Men det er måske også en indikation på, at man skal... Altså, man skal... Det er sådan en, hvad skal man sige, sådan romantisk auteur-idé om, at man skal sprede sig ud over alt det. Men jeg synes, at der måske er en idé i at være realist og blive ved inspirationens kilde, ikke? Men hvorfor har du ikke lyst til at øve dig? Jamen, jeg har øvet mig så meget, synes jeg. Jeg synes, jeg har øvet mig nok. Jeg gider ikke gå i skole mere. Nej. Men altså, Rasmus har jo en ekstrem... Eller du har en ekstrem lyst til nye ting hele tiden, ikke? Mm. Det er ligesom, når vi er ude at rejse. Mm. Kommer til et nyt sted. Der er ingen... Altså, begejstring vil ingen anden tage. Mm. Her skider de deres børn lige ned i hovedet. Var det fantastisk. Skulle vi også til at gøre noget hjemme. Ja. Og så efter en uge... Jeg skal nok da være med at være sjov. Nej. Efter en uge, så hader du det, ikke? Mm-hmm. Men jeg vil... Hvad hedder det? Nu konkluderer du på Rasmus' vegne. Men kan vi prøve at spørge Rasmus, hvorfor han har det sådan med nye ting? Ja, hvorfor vil du altid noget nyt? Jamen, det er jo nok lidt, fordi jeg keder mig ved at lave det samme. Hvorfor? Ja, hvorfor? Hvorfor gør jeg egentlig det? Hvad sker der, når du keder dig? Må jeg ikke lige specificere det? Kedsomhed er ikke en farlig tilstand. Hvad sker der med dig, når du keder dig? Jo, det er, jeg synes, det er en farlig tilstand, hvis kreativiteten slukker, fordi man keder sig. Hvad sker der så? Hvis du for eksempel bliver malig, hvis du bliver for malig, hvis du har altså for mange penge, hvis tingene kører for godt, så har hjernen en tendens til at slukke for kreativiteten af min. Så når du bliver for malig, og når du har for meget succes, så slukker din hjerne. Ja, og man kommer til at... Hvor kommer det fra? At køre på autopilot. Ja. Hvor det kommer fra? Ja. Hvornår har du lært, at malighed og medgang er
kilden til... Men der er vi noget i min hele opfattelsen af, hvordan det er at være mig. Fordi jeg er bange for, når tingene går godt, og når jeg har succes, og når jeg har nogle sunde børn og en dejlig hustru, så tænker jeg hele tiden, at lige om lidt, så kommer straffen. Ja. Så skal jeg ned med nakken. Og Rasmus lever i et nulsumsspil. Ja, jeg kan ikke tro, at jeg skulle have fortjent det her. Er det en rationel angst? Nej, det er det ikke, men den er der. Kan du styre den, når den dukker op? Nej, det har jeg ikke lært at mestre endnu. Kan Frederik hjælpe dig med det? Ja, det tror jeg godt. Hvorfor kan han det? Fordi han er så dejlig rationel. Jeg har altid hjulpet Rasmus i angsttilfælde. Hvad gør du så? Ja, så siger jeg jo alle de ting, som er ligegyldige, ikke? Altså som angst folk ikke gider høre på. Der sker ikke noget. Du dør ikke. Du har prøvet det 100 gange før. Hvorfor skulle du dø den her gang? Hjælper det? Ja, altså, men man kommer jo ikke ud af det sådan lige med det vunds. Man skal jo lige... Der er en vis periode, ja, hvor man har det helvede til at ikke tro på noget af det, der bliver sagt. Men jeg plejer jo at komme ud af det. Men angsten for kedsomheden, ikke? Mm. Eller angsten for mageligheden og medgangen. Ja. Ligesom Frederik har en oplevelse af, at hans brutalitet er hans benzin. Mm. Forstår du, hvad jeg mener med det? At hvis han tabte sin retoriske brutalitet, så ville han også tabe hele sit fundament for sin komik. Ikke? Kunne man forestille sig, at din frygt for medgang og succes og magelighed forbinder sig til din benzin? Ja, det slår mig lige nu, når du siger det, at det er nok derfor, jeg har det så godt med de der dårlige anmeldelser der. Jeg kan godt lide den modgang. Fordi du føler, at det holder dig til ilden? Ja. Og det gør dig tryg? Ja. Hvad tænker du om det, Frederik? Det giver meget god mening nu. Altså, Rasmus har jo et yndlingscitat, som er Steffen Brandt, som er, hvis du vil have succes, så skal du aldrig rigtig have succes. Ja. men tror du, det er ret altså, for hvis Rasmus, du skal have succes i Danmark, må du aldrig få Danmark, rigtig. Ja. Ja. Nej, jeg tror ikke, Rasmus at leve i det der, i det narrativ. Jamen altså, det må det jo være, fordi det er en tryghed, ikke? Altså, det siger du jo selv. Ja. Tryghed for dig. Og være i modgangen. Eller at være i opposition, ikke? Men jeg tror også, at det er sådan et levn fra... Altså, din dogmatik, ikke? Du har sådan en grundlæggende meget dogmatisk tilgang til... Alt. Ja, til livet, ikke? Mm. Og det... Det kan måske nogle gange forblinde en lille smule, også i forhold til virkeligheden. Mm-hmm. Men tryghed i det velkendte er jo ikke nødvendigvis nej, det er ikke sundt. Lige med, at det er rart. Mm. Eller... Nej, det er selvfølgelig rigtigt nok. Men det, der er jo en eller anden energi i det, ikke? Mm. Men jeg ved ikke, om det er, jeg ved ikke, om det er rart. Er det rart? Hvilken del? Ja, og gerne vil være i modstand, i modvind. Nej, altså, jeg tror da, det vil være... Jo, eller jeg ved det sgu ikke. Det, jeg er bange for den der malighed og sovepuden, og at man... Altså, jamen, har du nogensinde oplevet den? Altså, helt ærligt. Du arbejdede da lige så hårdt, da vi havde succes på den korte radiovis. Det var da ikke noget... Det var da ikke, du blev da ikke malet der. Nej, jeg tror heller ikke, det er, hvad hedder det, nej, men... reelt. Jeg tror, det er den indre motor, ikke? Jo, men maligheden i forhold til at være populær. Altså i forhold til at... Hvis nu jeg ligesom... Altså en god måde at teste det her på er jo, altså i forhold til, om det er rart, ikke? Det er jo at spørge, vil du ønske for dine børn, at de skulle leve med frygten for, at malighed og medgang vil ødelægge det hele? Nej, det vil man jo ikke. Eller det vil jeg jo ikke.
Men altså, der er jo noget med, hvis man gerne vil være kunstner, så skal man jo ikke altid sætte sig selv i den mest malige situation. Så skal man jo skubbe sig selv ud på dyb vand. Og vores børn, nu om dagen, har det jo noget lettere end det er med på, tidligere generationer. Men hvis du skal tage det udsagn alvorligt, ikke? Så vil det mest farlige for dig jo være at skubbe dig selv derud, hvor du dropper din frygt for medgang og malighed. Fordi det har du aldrig prøvet. Nej. Men det ved jeg ikke, hvordan man gør. Er der modstand lige nu? Ja, det kan jeg slet ikke se, hvorfor jeg skulle gøre det. Ja, altså jeg har det virkelig godt for tiden. Jeg har det strålende. Jeg synes, at jeg glæder mig til de projekter, der er i støbeskeen, og jeg synes, der kommer nye idéer, og vi snakker godt sammen. Og altså, jeg er sådan meget fortrøstningsfuld og forhåbningsfuld, og jeg glæder mig. Irritation lige nu. Hvor langt er du fra at råbe af mig? Jamen ja, det kommer slet ikke til at ske. Nå. Frederik, hvad hader du allermest ved Rasmus? Jamen, det er dogmatikken, tror jeg. Og hvad betyder det mere præcist? Jamen, det betyder, at der er et grundlæggende, hvad skal man sige, snæversyn i forhold til visse parametre i, hvordan tingene bør være. Altså, det er jo meget bør med Rasmus, ikke? Det gør man ikke. Altså, man har ikke shorts på for arbejde. Hvorfor ikke? Det er varmt. Jamen, det har man bare ikke. Og det gør man ikke, og man drikker ikke mælk i kaffen efter klokken 4. Og, altså, det er ikke fordi, det er... Ved du hvad, jeg hørte der en podcast. Jeg hørte en podcast på vej herind, hvor du var med. Okay. Og hvor du siger at det er den podcast, der hedder Farmænd, jeg hører. Ja. Og så siger du, min erfaring er, at drengebørn er sådan og sådan. Ja. Og så siger Jasper Ritz meget rigtigt, du mener din fordom. Ja. Så jeg anerkender ikke det? Jo, du anerkender det, men du siger jo din erfaring. Ja. Du har jo ikke nogen erfaring med drengebørn. Nej. Det er rigtigt. Frederik, hvad hader du allermest ved dig selv i forhold til Rasmus? Ja, nogle gange så kan jeg godt have, at når Rasmus ringer og siger, at han har en idé, så siger jeg, åh nej. Hvad er det ved dig selv, du hader det? Ja, det er, at jeg ikke tænker fedt. Lad mig høre, hvad det er for en idé. Hader du, at du siger det, eller hader du, at jeg du hader, har det sådan? Jeg har det sådan. Jeg hader, at jeg... Fordi jeg kan jo godt forstå, at jeg har en større tendens til at nyde maligheden. Altså i forhold til, at hvis der er noget, man er god til, så synes jeg, ligesom Danske Bank, gør det, du er god til. så synes jeg også, man skal gøre det. Og jeg kan godt forstå, hvor Rasmus kommer fra. Det er jo sådan en... det er jo sådan en kunstneropfattelse, ikke? Som har rod i romantikken. Ikke? Rasmus, hvad hader du allermest ved Frederik? Jamen, det er nok, når han altså kommer ind i det der, hvor du ikke ser mig eller andre. At du, det er dig selv, du tænker på. Det synes jeg, det, ja. Det kan godt give anledning til både skuffelse og vrede. Hvad hader du allermest ved dig selv i forhold til Frederik? Jeg kan godt føle mig utilstrækkelig i Frederiks selskab, fordi at han er så utrolig begavet og klog. Frederik, elsker du Rasmus? Ja, det gør jeg. Hvad elsker du allermest ved ham? Jamen, you complete me. Han fuldender dig. Ja, det synes jeg. Hvad? Altså arbejdsmæssigt, ikke? Ja. Men også venskab. Prøv at høre, jeg havde det en rigtig dårlig dag. Det hjælper at tale til Rasmus. Hvad kan han? Jamen, hvad han er kan... han, som gør, at du elsker ham? Jamen, altså forhåbentlig er han jo min arbejdskammerat de næste 50 år. Ikke? Har du fortalt ham, at du elsker ham? Og hvorfor? Ja, det tror jeg faktisk, jeg har sagt til dig. Det kan man sige, jeg elsker dig. Nej, men det gør jeg. Men kan du gøre det nu? Kan du fortælle ham, at du elsker ham, og hvorfor? Ja. Jeg elsker dig, fordi... Rasmus, jeg skal nok gøre det seriøst. Ja. Der skal jeg også lige...
for helvede, Hassan. Jeg elsker dig. Du gør mig god. Tak for det. Hvordan føles det? Er det en kompliment, du gør mig god? Ved du hvad? På vej herind, der tænkte jeg, at du ville spørge mig om, hvad jeg elsker ved Frederik. Og det var netop, at han gør mig god. Ja. Så jeg er enig i den kompliment. Altså, kan du sige det til ham? Ja. Frederik, jeg elsker. Frederik, jeg elsker dig. Og jeg elsker, at du gør mig god. Tak. Prøv at holde øjenkontakt. Jeg vil gerne have det. Vi kan ikke røve hinanden på grund af corona. Det kan vi ikke. Kig på hinanden. Ja. Der er kun et minut tilbage. Okay. Så bare hvad end du gør, så lad være med at slippe blikket. Og tak skal I have. Frederik Cilius Rasmus Bruun, tak fordi I kom her og medvirkede til den her parterapi. Jeg håber, det var meget, du var god til det. Ja, tak. Du var bedre til den, jeg havde regnet med, faktisk. jeg håber, I fik... det ved jeg så ikke, om jeg skal tage som en kompliment, men det gør jeg. Jeg håber, I fik noget ud af det, og at det her kan være fundamentet for jeres fremtidige arbejde. Jeg ser på det som om, at jeg har reddet jer et godt stykke ud i fremtiden. Jamen tak for det. Ja, mange tak.